velkommen til. I dag prøver jeg at lave en skype-væs, du ikke har set før. Vi kommer til at bygge os op på en speciel måde, og bagefter går på en meget smal væg. Det er rimelig løgn at gå heroppe. Husk at smide i hele videoen for at se, om det lykkes. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Husk at bruge Goon Jay i iTunes, hvis du skal have nogle skins eller andre ting fra shoppen af. Det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid hoppe ind på goonjay.dk og tjekke alt mit sindssygt fede merch ud. Den her taske har rigtig mange lækkerrum, og sådan behagelig på. Hop ind og find den og meget andet på goonjay.dk. Så du skal altid ned og bygge en sindssyg skybase. Og for ikke så lang tid siden, der prøvede jeg at lave skybases. Der blev vi skudt ned sindssygt nemt. Men jeg sagde, at jeg skulle like videoen, fordi jeg havde så en idé til, hvordan man kunne bygge en vanvittig skybase. Og det er altså det, vi skal ind og gøre i dag. Og den måde, jeg kommer til at bygge mig op på, det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Så det bliver altså ret spændende. Men allerførst skal vi lige have lootet op og få nogle nitro fest, så vi kunne gå fall damage. Og skal jeg prøve at vise jer det, vi skal gøre senere, hvordan vi kommer til at bygge os op på skybasen. Fordi det bliver altså noget sværere, end hvad det plejer at gøre. I får snuppet dem her. Nice. Der var 30 shield, og der er 20 shield her. Det kan vi også lige få snuppet. Så lige snak med dig. Du har et medkit. Det får vi også brug for senere. Det hvis vi nu kommer til at være ude i stormen i noget tid. Vej lidt til. Og shotgun. Skal vi faktisk bare have sådan en crossbow? Det kunne altså også være. Det er rigtig nice her på toppen af skybasen. Men må det ikke, vi lige kan finde det hernede? Der var ikke noget der. Hvad med hernede? Der var heller ikke noget. Næste test. Var der heller ikke. Det er ikke helt nemt at finde. Jeg tænker bare at tage videre, inden stormen kommer. Og se om vi kan finde det her, måske. Det ser ud til, at der er lootet en lille smule. Der er faktisk crossbowen. Den kan vi godt smide. Og så en test, der ikke er blevet åbnet. Nitro fist. Fik vi ikke. Der er en hernede, der har en medalje, så vi kan godt prøve at fange den person. Så er det bare hernede til. Jeg ved ikke helt, hvor personen går rundt hen med den. Lad os prøve at lede. Tog en bil nu. Så må det være ned under her. Yep. De der. Der går altså rimelig god skade her. Så kan du væk nu. Du skal ned og hele dernede. Er der værd med det? 75. Jeg må lige komme efter dig. Så går vi ud her. Skyder. Han får 60. Vi får ladt crossbowen. Vi kan ham bagved. Yep, jeg har set dig. Jeg kan så. Du skal ikke køre væk. Får du altså ikke lov til. Yep, altså min medalje det der. Den skal du i hvert fald ikke have fingrene i. Så slup den. Den er så sindssygt god med den. Jeg tror, vi beholder den der crossbow. Den bliver altså langt videre på skybasen. Hej, Trofist. Nope, der var heller ikke nogen. Så altså, dem, de skal prøve at finde. Den der løber lige fremme. Gør sådan der. Skyd. Et kill. To kills. Lige siden jeg har Nitro Fist. Det kunne jeg godt bruge. Du havde det ikke. Hvad med dig herovre? Du havde det heller ikke. Jo. Så må vi jo bare videre ud på jagt. Har den her test? Det havde den faktisk. Sindssygt. Så tager vi dem med. Så nu har jeg faktisk sådan en Nitro Fist. Og så skal jeg altså lige prøve at vise, hvordan vi kommer til at bygge skybasen. Hvis vi står her. Og så gør vi sådan her. Og så sætter den. Så er det sådan en pæl vige, jeg kommer til at bygge. Og så kan jeg altså blive ved med at bygge det op. Jeg skal lige lære sådan timingen. Fordi det kan altså være ret svært at ramme. Og så skal vi bygge os hele vejen op på den her måde her. Sådan har jeg aldrig nogensinde bygget op på en skybase før her. Og hvis du så prøver at stoppe her og gør sådan der. Så prøv at se, hvor svært vi bliver. Jeg kan bare se det hele taget. Og I gør sådan der. Og zup. Så er det bare sådan en lang pæl, vi kommer til at bygge hele vejen op. Og når den først kommer til at være ude i, jeg står med sådan endnu svær at se. Så det bliver så fedt, når vi skal prøve at bygge os op. Solen skal lige være en lille smule mindre, fordi lige nu er den stadig alt for stor. Det ellers så vil alle vores match blive brugt sindssygt hurtigt. Og lad os prøve at gå hen til tårnet herover, så vi kan se de næste zoner. Bunkeren er også åbne, der kan vi gå hen bagefter. Fordi jeg kunne se de næste zoner, det er altså lidt vigtigere. Bare sådan går rundt i der, og lige skifte sæde. Så kan vi hurtigt få klappet det her ud. Det var de små bosser. Så er det bare lidt dejligt, at vi skal ud. Det er ret nemt på den der. Super. Så kan vi også tage flowbær med. Men først skal vi op med kortet herop. Og vi plejer at sætte den. Så det er lige her den her boks her. Ind over den der. Ind med kortet. Jeg kommer faktisk senere ved fight nu. Jeg er lige nede og få fat i min flowbær igen. Nice. Eller også sætter over i bunkeren. Hvor det tror jeg, du er. Der skal vi så meget her nu. Lidt ærgerligt, at jeg ikke har sådan en kanon på tom af bilen. Det er lidt federe. Fordi den her, det er altså bare sådan en maskinpistol. Du går hernede. Vi så skifter sæde. Så bare pluk ned. Kan vi godt. Og på 24. Så åben. Hvis du åbner, så får du en crossbow på dig. Kan lige få taget den der. Super. Altså lige dernede. Gør sådan der. Det kan jeg ramme for 60. Du må selv lige ramme. Og for 60 hvid. Okay, det bliver altså en meget nem fight, det her. Jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at vinde. Prøv at skyde igen. Ramme for 60. En til gang. Yep. Altså, hvorfor bygger du ikke? Jeg kunne bare skyde dig nærmest med den. Altså, jeg klager ikke. Så får vi alt det fede loot. Så kan vi tage den der med. Og så Mythic handsker. Og combat kan vi også godt tage. Okay. Nu har vi noget vanvittigt loot. Til en vanvittig skybase, vi kommer til at bygge meget snart. Så er det bare afsted igen. Så crossbowen kan faktisk være meget god her i stedet for en SMG. Og øen kommer faktisk nu, så det kunne være fedt, hvis vi kunne bygge skybasen op fra øen af. Vi får spise noget kål. Så kan vi tage majsene der. Vi får gå for dem. Og sætte medkit herover. Kan vi også godt tage. Nice. Der er mere kål. Vi skal bare
bare have fuld liv. Så det spiser nogle kokosnød, så får vi sealed. Sådan der. Så hvis vi åbner kortet, så kan vi se, at herovre, der kommer øen til at være. Og næste zone, der kan vi så bygge os ind til. Sådan så vi, jeg bygger så fra øen af. Og så har den skybase bare virket, fordi det bliver altså så svært at opdage. En derop. Er du ned her? Blander dernede. Og to dernede nu. Oh. Han får meget stille. Ej, så skulle jeg lade. Han havde det perfekte skud. Nice. Det var endnu en kill. Altså, crossbone, den er så farlig. Og hvad har du så? Den er spændende. Der er en guitar, det kan vi ikke bruge. Der er en, der skyder. Lidt derovre fra. Yep, det er det. Det er altså ikke rigtig noget, du har, som vi kan bruge. Vi skal bare afsted. Den til øen herovre. Er der for en, der har to en rift op? Du har set mig. Det er stadig godt. Hvis jeg bare lige kunne få sådan en crossbow sat op på dig. Og lad os prøve lidt pen til øen herovre. Så vi kan finde rift. Den hernede. Vi får farmet det sidste træ. Så er vi fuld træ. Og lad os prøve at tage rift nu. Vi kommer nok til at fight op. Og vi bare håber, vi vinder fighten. Uramt. Dernede. Uramt for 70. Så hvad skal du? Og længere tilbage. Sidder lige derinde. Så fik jeg dig. Det var en meget nem fight. Og du har ikke noget at bruge andet end medkit. Men vi skal faktisk bare bygge os op nu, fordi det bliver altså så svært at bygge os op. Så vi skal bare afsted nu. Hvad så? Jeg kunne godt. Så er der bare én vej. Det er altså... Jeg er oppe og sådan her. Hele vejen til vi når Skylab med. Og når vi kommer helt derop, skal jeg passe meget på, fordi... Det er altså ikke særlig nemt at redde det. Og vi har altså tre medkits, så det er rigtig godt. Det er så svært at bygge os op sådan her. Det er helt anderledes i forhold til... Hvordan man plejer at gøre. Altså indtil videre går det meget godt. Nu kommer stormen nu. Altså ikke så godt. Jeg har allerede brugt al vores træ. Så Skylab må snart være der. Men det er åbenbart ikke. Altså et stykke op til. Jeg tror, vi holder der. Så gør vi... Skal de tænke mig om... Og vi gør sådan der... Vi tager start med... Jeg var hurtig. De har nitro, eller hvad? Må det være? Fordi de her skybase, de sturer altså bare mat, som jeg kan se. Han er snart kun... Han vil tælle tilbage. Vi skal faktisk en lille smule skæm nu, kan jeg se. Lad os lige få... Er nul stillet. Meget. Så gør vi sådan der igen. Nej. Jeg skal få dem medkæld. Ellers så går det her meget galt. Jeg tror ikke, der er nogen, der er... Jeg ser det derude. Prøv lige at se stormen. Det var sådan en lang... Jeg tår den op, så de får bygget helt ind. Der bliver meget snart. Så vinde. Jeg tror faktisk bare, vi jeg fortsætter. Så lad os prøve at gøre sådan her. Så... Så går vi op på den her. Og så er det bare afsted. Og det er så nøjen at gå på den her måde her. Altså en sindssygt skybase, vi laver. Men prøv at se, altså den er stadig blevet skudt ned. Der er skudt tre andre tilbage nu. Det tager altså en del tid at bygge. Strøm kommer igen nu. Det er ikke sikkert, at vi har nok mat. Det kan godt være, man skal vente til... endnu senere. Der kommer storm nemlig. Kan jeg gøre det her? Jeg bliver nødt til... Nej, jeg faldt ned. Jeg redder mig selv. Jeg tror godt, jeg kan. Hvis jeg er heldig. Okay, nice. Lad os bare lige bygge os normalt ind. Det bliver vi lidt nødt til. Ellers så kommer vi ikke til at nå det. Men vi har sgu 150 match tilbage. Så det kan godt være, vi bliver nødt til at gå ind i. Jeg er nødt til at prøve igen. Ja. Der er slet ikke nok match. Jeg bliver match tilbage. Ej, hvor er det ærgerligt. Men altså, prøv at se. Der skybase var der ikke nogen, der så. Det er altså det fede ved det. Lad os lige få det poppet medkæld. Og det gør vi bare, mens vi falder ned her. Så vi lige kan komme op på fuld liv igen. Nice. Så er det bare lige sild, vi mangler. Og der er kun én person tilbage nu. Det har været så perfekt, hvis zonen var tættere på os. Så kunne vi være på skybase nu. Men hvis Fortnite lige havde gjort sådan, at man stadig kunne holde 1000 af hver match, ligesom man kunne i gamle dage. Jeg tænker lige, vi skal prøve én til gang. Og så kommer jeg til at have 6 medkæld på mig. Så vi kan være hos stormen i lang tid. Så kan vi gå ned og hente flere match. Hvor er en, der skød? Dernede. Det var nok ved et skud. Men lad os lige prøve at gå ind og bygge en til Skybase. Som I kan se, har jeg fået alle tre medaljer her. Så har jeg altså to Mythic Rum, og så har jeg Mythic Nitro Fest. Så nu er jeg så klar til Skybase. Det eneste mangler er faktisk bare lige noget. Med Madkit, det skal vi lige have fundet. Men så vi har 6 stykker. Der er en spiller her. Fri. Yep. Du har mange mats. Lækkert, så er vi fuld mats. Og Madkit, please. Nope, det var der ikke noget af. Der er en til her. Nice. Og du har medkit. Okay, super. Så dropper vi af vores shield, fordi så medkit, det tror jeg bliver så godt at holde. Så lad os prøve at tænde på Luda lidt en til gang. Og så jeg kunne svinge på den skype, hvis jeg kommer til at virke nu. Selvom den virkede faktisk i første game. Der var ikke en i situationen. Problemet var bare, at jeg løb tør på mats. Så hvis jeg kan bygge skybasen, så kunne ned og hente flere mats. Det kunne altså være rigtig godt. Og ind i riften. Du sætter nogen, der er fightet op. Yep, er der også. Ej, jeg missede. Men sådan der. Er der stadig nogen heroppe? Det bliver der. Om for 4. Og har du ikke meningen? Yay! 35. Så hvor skal du hen? Du er hernede. Og for 4. Det er meget fedt, jeg har uendelig ammo. Jeg er bare blevet med at skyde med den der. Ej, så tæt på. Og for 77. Ej, du er så død. Kom så.
Jeg fik dig med boomball, står der. Okay, det var et sindssygt skud, det der. Sigtede bare ud i luften, hvor jeg er. Jeg tror, du vil være sådan sindssygt hurtigt. Og så får jeg dig. Okay, sindssygt kælde. Men næste zone er faktisk et stykke væk. Så jeg kommer altså ikke til at bygge skybasen herfra alligevel. Jeg tror, det vi gør i stedet for, at vi bygger skybasen inden i næste zone. Bare lige se, om jeg kan få noget Big Shield eller Flowberry. Det burde jeg godt kunne få. Yep. Det er der. Så de får poppet det. Og så tager vi Magnets med igen. Selvom det føles helt mærkeligt ikke at have et shield på mig. Men jeg har selv en medalje der healer os op til 75 shield. Og yeet. Så er det bare afsted. Vi får farmet det sidste match, vi kan. Okay, der er en, der rammer rimelig godt. Og lige jeg tager den her Nitro Fist. Så lige tager en lille smule væk. Vi får poppet det medkit her. Altså, ikke så godt, du skal til at følge efter mig, fordi jeg skal altså lave en skybase. Jeg skal bare tage en bil og så bare køre. Jeg væk fra ham. Så jeg kan godt bygge skybasen helt op fra at toppe af bjerget, som jeg kan se. Hun lander der. Ramt hårdt. Er det nede nu? Ja. Yep. Så kan vi lave skybasen herfra, men det er ikke sikkert, at jeg kan nå at bygge den. Så prøv altså lige at tage jer herop til, fordi vi skal altså lave den fra på den der sindssyge måde der. Så hvis vi måske gør det, når næste zone begynder at lukke, så kan vi lige gå ned og farme nogle sidste mats. Fordi fuld mats er altså ret vigtigt at have, eller i hvert fald så mange som muligt. Og sådan noget, der kun er to andre tilbage. Så hvis de bare fejler hinanden, eller får fundet hinanden, så kan vi bygge skybasen i fred og ro. Måske også bygge den derovre frem inden. Det er bare inde i midten af zonen. Det er måske ikke så godt. Næste zone, den er faktisk meget tæt på. I det sidste sten. Og så skal vi altså op med det samme, fordi den er ret sent skybase, vi laver. Så lad os prøve at bygge den herfra. Altså 30 sekunder. Så vi skal lige have gjort sådan der. Så er vi altså klar til bare at blive sendt derhov. Jeg ved ikke, hvad den gjorde. Men så er vi klar til bare at blive sendt deropad. Så er det bare at bygge så højt, at vi kan. Altså 10 sekunder. Nej. Det var tæt på galt, det der. Altså, det der. Har der en, der har opdaget mig? Der var jeg skyder dernede fra, tror jeg. Jeg kan ikke helt se, om der er de begge to dernede. Jeg tror måske, de er. Lad os prøve at gå hen til at modsætte den der zonen. Og så bygge skybasen. Fordi jeg ved ikke helt, om begge to de var derovre. Eller det kun var den ene, der så mig. Så jeg går helt herud i kanten af zonen, hvor de ikke er. Så prøver jeg altså lige at gøre det en til gang. Så herop derinde. Så skal vi lige have jeg gjort sådan der. Så please, bare lad mig bygge op. Det er ikke sikkert, han vil. Jeg må gøre det. Han er den, der skyder. No! Hvorfor vil I ikke lade mig bygge den op? Det er tavligt af dem. Så prøver vi den her metode her, fordi vi skal altså bygge os op. Jeg giver ikke op, selvom storm kommer. Bare de bygger os lidt ind. Der er kun én tilbage nu. Nu laver vi den tydelige skybase. Hvad er med det der? Folk er så kedelige. Jeg vil ikke lade mig bygge den her sindssyge skybase. Jeg sidder lige derovre. Jeg har altså set dig. Vi prøver igen. Mini skybase. Det kan også nå. Vil du skyde på mig? Tør du sikkert ikke? Jeg får 77. Ja, det er sådan, vi. Jeg gør sådan her, så bygger os ud sådan her. Det er meget, meget, meget tynd lignende. Det kunne være ret sjovt, hvis vi kunne snige os op på dem sådan her. Jeg ramte. Ja. Jeg så det der vanvittigt ud. Jeg bygger ham ud på kanten der, så skyder han op. Og jeg rammer ham, og så rammer han mig på vej ned. Så vanvittigt ud, det der. Første forsøg gik rigtig godt med den. Så løb vi tør for mats. Det var lidt ærgerligt. Og andet forsøg, der sluttede vi. Ja, med den her. Det var altså også meget sjovt med den. Altså, folk, de ser skype så sortigt. Sådan er det bare.